Hej YouTube, velkommen til en ny video. Dengang jeg skal reagere til nogle filmtrailer, må det vist være. Det er nemlig Jackpot, officiel trailer med John Cena. Og jeg har glemt hendes navn, men jeg har set hende i nogle film, og hun har været skide sjov alle gange. Jeg ved i hvert fald, første gang jeg så hende, så var hun med i Shang Tsung. Jeg tror nok, det er sådan, det skal udtales. Den der Marvel-film i hvert fald, hvor hun er bedste ven med ham, der hedder Shang Tsung. Ham der er hovedpersonen. Og så var hun også med i... Hvad fanden var det en anden film, jeg synes jeg så hende med i? Nå, det kan jeg ikke huske, men jeg kan i hvert fald huske, at hun har været i nogle andre film også, hvor jeg så, hvor jeg tænkte, okay, hun er sgu meget sjov, ikke? Så det skal nok blive spændende. Jeg kunne godt forestille mig, det er sådan noget action-packed, komedieagtigt noget, vi har kørende her. Og det er så på Prime Video, så det er noget, der kommer på Amazon Prime på et tidspunkt. 15. august, så der er ikke så lang tid til, men jeg tænker egentlig bare, at vi bare skal gå i gang med sagerne, fordi at, hvad kan man sige, fordi jeg har set sådan traileren dukke lidt op et par gange, her og der, sådan kortvejs, hvor jeg tænker, jeg må lige vente til, jeg skal se. Nu er jeg så godt nok lidt mere sent på den, men det har jeg så også været med nogle af de andre trailers, jeg skulle have set, så det er sådan, at når lige pludselig ud af det blå bare kommer en sådan forskellige ting sådan ud, man skal reagere på, og så kan man ikke lige helt finde rundt i det. Så ja. Så sådan er det. I det mindste når at få den her video ud, inden filmen udkommer, så jeg tror, det er en film, så jeg skal bare lige være lidt sikker. Nå, ikke mere snak, jeg tror, vi skal gå direkte til sagen, så let's go. Congratulations, fans of trailers! You've taken the time out of your busy schedule of working. Or using the bathroom to watch the trailer for our new movie, Jackpot. Stay tuned after the trailer for a chance to win the official Jackpot. It's a sweepstakes. You're gonna love it. Here it is. The trailer. For Jackpot. So why are you here? Are you here for like pleasure or pain or... No, I'm an actress. Great. They're rebooting Barbie. Hi, I'm Katie. Just got back into town and ready to act. Did you prepare something? I have something, yeah. Katie Kim is our new Jackpot winner. Happy hunting, LA. I definitely didn't get the part, so there's no need for the death stare. She's my Jackpot. What is happening? Uber for Katie? Did that look as cool as it felt? Okay. Oh my God. What is going on? Katie, you won the lottery. And now anyone with a losing ticket that kills you before sundown gets her money. Legally. Okay, that's murder. Oh, not in California. It's just a chance at the big time. Okay. Oh, hell no. Oh, hell yeah. I need a hero. I felt that too. I need you to put this on. If you kill me, you get it all. So why the hell would I trust you? You treat people like you want to be treated. Oh, you dare-faced me! Oh, shit in my sneaker! Really hit the target there. How's it look? Good? I called it a favor. We are the biggest lottery protection agency in the city. I do trust you. I think it's because you look like a bulldog that like a witch casts a spell on and turn into a human. You ever get that? Yes. We're in trouble, aren't we? Yes, we are. Who wants some head? Why are you winking at me like that? Man, you can just steal people's panic rooms, dude. What are you, Jodie Foster? You know too much. I really don't, though. Katie's the biggest jackpot of all time. Just find her. Cowabunga. Turtle power! This is a prosthetics machine. If people can't recognize you, you're a lot safer. Hey, girl, hey. What? Too sexy? Okay. Oh, hey, you're still here. Oh. Congratulations, you are officially invited to win the Jackpot Jackpot. We're giving away a big old bar of gold
chicken wings from B-dubs to last you a decade? How does someone enter, John? That's an incredibly personal question. Oh, you mean the sweepstakes? You can enter by visiting this website. So enter for a chance to win the jackpot today. Er det virkelig hjemmeside? So, like, does this thing follow the same rules as the movie? Oh, Lord, I hope not. I don't think our legal team would allow for that much murder. Nej, det tror jeg ikke. Anyway. Interessant. Ja, okay. Interessant i hvert fald, fordi så er det sådan, okay, det er okay at myrde, men kun når man har det der jackpot, åbenbart. Ja. Meget sjovt koncept virker det til, at hvis du vinder det der store jackpot, så skal du bare overleve i 24 timer, men så til gengæld folk har fri mulighed for at myrde dig. Og hvis de så myrder dig og beholder kortet, så var det noget med, at hvis de beholder kortet, så kunne de så få prisen på det. Men så ved jeg så bare ikke, at de så skal beholde kortet på i 24 timer, og så selv overleve, eller om det er bare sådan, okay, fordi det kan godt lyde sådan, sådan de har sat det op. Ja, det var de bekendte, der leger ved siden af. Meget sjovt, men det var sådan også lidt interessant at se, hvorfor i John Cenas karakter prøvede at hjælpe hende, fordi det synes jeg ikke, vi fik at vide, fordi han virkede også til, at han også gerne vil have pris, eller belønning, eller hvad man skal sige. Men det virker som om, at okay, nu stoler han på ham, og så er der et eller andet, men det kan jo godt være, at vi får at vide det i filmen, når den udkommer. Men det er i hvert fald et sjovt koncept. Det ser meget sjovt ud i hvert fald, og så det er en god rated R, sjov action-pack ting også. Og så er der selvfølgelig også mange andre skuespillere, jeg ikke havde forventet at skulle være med. Sådan Machine Gun Kelly havde jeg ikke lige forventet, at han skulle være med her. Og ham der så spiller Shang-Chi, han er også med her. Det er også lidt, ham havde jeg slet ikke forventet at skulle være her i. Selvom hans karakter var også lidt sjov i Marvel-filmen, så... Men lige sådan noget her, det havde jeg ikke lige helt forventet, jeg ved ikke helt hvorfor. Ja. Og så meget sjovt koncept, og så kan jeg også godt lide det sådan lidt meget i fremtiden, men ikke for langt. Det er ikke sådan, det er sådan, du ved, 40 år langt i fremtiden, det er sådan, hvad er det, 6 år frem, og hvor vi åbenbart ikke har sådan en vild teknologi, men vi har alligevel lidt, sådan at du kan åbenbart få lavet dit ansigt op ved hjælp af en computer, så nærmest 3D-printe et nyt ansigt på dig selv-agtigt og så videre. Selvom jeg er lidt i tvivl om, det kommer til at ske på det tidspunkt, men igen, vi ved man jo aldrig, det må tiden jo vise. Men ja, det er i hvert fald som om en film, jeg godt vil se i hvert fald sådan have en good time. Bare sidde og, du ved, og chill og hygge. Så det kan være, at jeg får set den, når den gang udkommer. Men ja, jeg har faktisk ikke rigtig så meget andet at sige. Det bliver i hvert fald spændende at se, hvordan rollen af John Cenas karakter, om han er virkelig ude på at hjælpe, at han prøver bare sådan at få en tidlighed til hende, så han bare kan tage det hele i sidste øjeblik, eller et eller andet. Men det må vi vente at se på. Men i hvert fald, jeg tror, det vil være alt for denne her. Jeg har ikke rigtig så meget andet at tilføje, så jeg vil bare sige tak fordi I så med. Hvis I kan lide videoen, så giv gerne et like. Kom til også nede, hvad I synes om videoen. Kom til også nede, hvad I synes om den her trailer her. Om I regner med, at skal se film, eller vente I på, at filmen udkommer til, hvad folk siger omkring filmen. I hvert fald fortæl mig gerne jeres mening om det nede i kommentarfeltet. Jeg har også sociale medier nede i beskrivelsen, hvis I har lyst til at følge mig der. Og hvis I har tid og lyst, kan jeg også prøve at tjekke mine andre videoer på min YouTube-kanal. Og hvis du kan lide, hvad du så, og godt kan se flere videoer fra mig, jamen så tryk på den røde subscribe-knap. Ellers så fik jeg så meget at sige tak fordi I er med, og jeg håber vi ses igen i min næste video, der kommer lige til at bytte lidt om det. Så ses i min næste video, eller det håber vi i hvert fald så. Hej hej!